Cardiac Science introducerer en ny type hjertestarter, der kombinerer brugervenlighed, pålidelighed og avanceret patientbehandling til at hjælpe både professionelle reddere og lægfolk med at give personer med hjertestop den bedste chance for at overleve. Hjertestop kan ramme alle helt uden varsel. Den ramte person har chance for at overleve, hvis han i løbet af få minutter behandles med en hjertestarter, som kan få den normale hjerterytme tilbage. Cardiac Science har derfor udviklet den nye PowerHeart G5 AED, så stort set alle kan handle hurtigt og sikkert for at redde et liv. PowerHeart G5 er den første hjertestarter, der giver feedback om hjerte-lungeredning, dvs. HLR, i løbet af redningsforløbet, støder hurtigt og behandler med variabel eskalerende energi. Denne robuste hjertestarter har kapslingsklasse IP55 og leveres med et batteri af hospitalskvalitet og brugerdefinerbare indstillinger, der kan tilpasses brugerens færdigheder og præferencer. PowerHeart G5 er let at se på afstand. Den lysende grønne indikator bekræfter, at hjertestarteren har bestået grundige, daglige, ugenlige og månedlige selvtest og er klar til at udføre et genoplivningsforsøg. Lige fra starten er betjeningen intuitive, med øjeblikkelige stemme- og tekstprompter. Indstil G5 til at give omfattende prompter til lægfolk. Eller færre prompter til professionelle reddere. Du kan endda skifte til et andet sprog med et enkelt tryk på en knap. Elektroderne kan bruges i begge positioner, så man ikke kan gøre noget forkert. G5 analyserer patientens hjerterytme og fastslår, om der er behov for et stød. Den fuldautomatiske hjertestarter leverer endog stød uden menneskelig indblanding og uden forsinkelser. HLR-enheden vejleder dig med hensyn til kompressionshastighed og dybde i henhold til de seneste retningslinjer om genoplivning eller dine foretrukne indstillinger. G5 fastslår, om endnu et stød er nødvendigt og eskalerer automatisk energien. Det er den første hjertestarter, der hurtigt kan give dette stød med højere energi, normalt på mindre end 10 sekunder. Efter genoplivningsforsøget er det let for professionelt redningspersonale at overføre genoplivningsdataene via USB. Cardiac Science servicerer PowerHeart G5 via danske partnere og giver 7 års garanti. Når HLR-perioden er færdig, analyserer G5 hjerterytmen og giver om nødvendigt yderligere behandling. PowerHeart G5 kan med en kombination af avancerede funktioner, som du ikke finder i andre hjertestartere, hjælpe professionelle reddere og lægfolk med at gøre en forskel mellem liv og død. Hvis du ønsker en demonstration af den nye suveræne PowerHeart G5, kan du kontakte det lokale Cardiac Science Team.